Sig hurra stærk. Stærk. Mega svedig. Mega svedig. Hurra stærk. Hurra stærk. Mega svedig. Mega svedig. Hold nu kæft, Jensen, din pat, mand. Mega svedig. Hurra stærk. Jensen elsker fisse. Er I klar? Stærk. Mega svedig. Hurra stærk. Hop for gelænder. Hurra stærk. Mega svedig. Jeg troede, dem sagde, at vi hoppede. Mega svedig. Hurra stærk. Hold nu kæft, Jensen, din gay. Hurra stærk. Mega svedig. Kom nu, Emil. Hvor er I været henne? Hurra stærk. Mega svedig. Ej, det er ikke nice, det der. Hurra stærk. Stærk. Er I med ned? Hurra stærk. Mega svedig. Sig hurra stærk. Stærk.